Du skal til at måle din pH-værdi om morgenen, og det gør du ved, at du har en pH-strip som den her, som du så tager en af på, og så tisser du på den med din morgenurin. Du skal sørge for, at det er en midtstråle urin, altså du har tisset lidt, og så stikser du din urin, kommer til at tisse på fingrene og alt det der, som man nu gør, og så ser du, hvilken farve det bliver. Og der bruger du den her indikator til at se, hvordan er din morgenurin den er. Og grunden til, at du skal måle din morgenurin, det er, at vi skal se, om du er basisk nok, eller om du er for syret. Kan du huske, at jeg snakkede omkring de 3 forudsætninger, som skal være til stede for, at du kan udvikle sygdom. En af dem er en sur pH-værdi, altså at din pH-værdi den er for lav. En sund pH-værdi, den ligger på mellem 6,5 til 7, og så i løbet af dagen, så bliver vi så mere basiske, så vi kommer til at ligge omkring 7,5 op til 8. Og det er det optimale miljø, hvor at vores bakterier at de fungerer optimalt. Du skal huske på, at du har flere bakterier i din krop, end du har celler i din krop. Og det vil sige, at der er altså flere af dem, end der er dig. Og du har brug for, at de små fyre, de har det rigtig godt. Hvis du har en alt for lav pH-værdi, det vil sige, at du ligger under 6,5, så har du en alt for lav pH-værdi. Og det vil sige, at dit væv det er syret. En af grundene til, at vi kan blive syret, det er på grund af giftstoffer, som er ophobet i vores væv. Men den mest almindelige årsag til det, det er altså på grund af vores kost. Så ved at spise basisk og få masser af grønne juicer med masser af spinat, rubede er også en rigtig god ting til at få mere, altså blive mere basisk. Bare husk, at hvis du spiser meget rubede, så farver det både urin og afføring, så du ikke bliver nervøs og tror, du har blod i urin og i afføring. Det er altså bare rubeden. Når vi er for sure i vores væv, så er der 4 voldsomme ting, som kan ske med os. For det allerførste, så er det, at vi skaber et miljø, som er gunstigt for udefra kommende bakterier. Og det vil sige, at vi kan nærmest blive overtaget udefra kommende bakterier, så vi får svampe, og vi får forskellige infektionssygdomme eller inflammationstilstande i kroppen. En anden ting, det er selvfølgelig, at dit kredsløb bliver påvirket, fordi dit blod det bliver tykkere, og det vil sige, at selve transporten af ilt rundt i kroppen, den bliver nedsat. Det kommer til at have en kæmpe stor betydning for dit energiniveau. Altså du bliver træt og sløv og ikke er ordentligt iltet. Og så har det en stor betydning for din flora i din tarm, at de gode fyre, de har ikke ordentlige betingelser til at fungere på. Og det vil sige, at hele din flora kommer til at blive påvirket. Og når vores flora den bliver påvirket, så bliver vores hjerne påvirket. Vi har flere nerveceller i vores tarm, end vi har i vores hjerne. Og det vil sige, at lige så snart vores flora er påvirket, så er det, at vi oplever stress. Kroppen er i en stresstilstand, og det vil sige, at du har den der cellulære stressfølelse. Så det er vigtigt for dig, at du måler din pH-værdi, at du kommer op over 6,5, eller ligger mellem 6,5 og 7 om morgenen. Og hvis det er sådan, at du bliver ved med at ligge meget, meget lavt i din pH-værdi, så kan det altså skyldes, at du har giftstoffer ophobet i dit væv, og så er det mere tid, der skal til. Altså lav rigtig mange juicer, rigtig mange smoothies, sørg for, at du får nok rubede og spinat, at du får nok væske i løbet af dagen, og hold lidt igen med animalsk protein, da det er med til at påvirke din pH-værdi, så du bliver mere syret. Det var det.